Før Ronny var en charmerende ung herre, indtil den dag han tog den værste beslutning i sit liv. Hvad så nu? Hej. Hvad laver du? Ener. Så sluk, typisk dig. Hvad er det der? Det er sådan, kan du prøve? Tja, det vil jeg gerne. Først var det en gang imellem, men så blev det lige pludselig til flere og flere. Hvad så? Så der, bro. Jeg tror, du skulle til at slappe af med alt det der. Du ender fandme som hjemløs misbruger, men jeg tager på sig strikkehue i en gyde. Ej, slap nu af, mand. Ej, mand. Hvad fanden mener du med, at I er løbet tør for Velo Freeze?